passer ikke ind her. Jeg har altid kunne mærke det. Jeg kan se det i deres blikke. Og nu har jeg fucket det hele op. De hader mig. Far, farmor, Mark, morfar og mor, Kat og Karo. Især Karo. Alle sammen hader de mig. Jeg har ingenting tilbage her. Ingen. Jeg skal bare væk. Ud, hvor jeg kan være i fred. Hvor jeg bare kan være mig. Polly. Hvorfor må jeg ikke det? Hvis de alligevel hader mig. Og hvis jeg ikke må være Polly. Hvorfor må jeg så ikke bare være? I fred.